En ny dag truer Jens Kraft ned i den gusle grotte, hvor at Jens, ham selv, eventyrmanden og ham, som du sidder og kigger på lige nu, han er i gang med at... Det var et mærkeligt klik, min hals lige sad der. Jeg er i gang med at skaffe kul, som I måske kan se, og jeg har nævnt det før, jeg nævnte det igen. Jeg hader at skaffe kul, fordi der altid er så meget kul over det hele. Eller det er sådan... Ligesom du finder en blok med kul selvfølgelig, og så, jeg tager den blok, fair nok. Men lige bagved, så er der endnu en blok. Nå, kulder jeg to blokker med kul. Fantastisk. Og så om bagved, så er der fire blokker, og så er der seks blokker, og så pludselig har du så brugt alt dit liv til det, lige pludselig. Bare skaff kul. Det er en hård verden, vi lever i, hvor man render rundt ned i grotter og skaffer kul. Hvilken tid er det, vi lever i? 1800-tallet? Eller selvfølgelig folk, de skaffer stadig kul i dag, men I ved godt, hvad jeg mener. Hvad jeg er mest interesseret i, det er jern. Så det er kul, så her, men det er også ligesom, det er trist, sådan at efterlade. Men det er, hvad jeg gør, fordi sådan, det er sådan, at jeg ruller. Og jeg ruller engang, for det er alting er firkantet. Ja. Åh, gud. Var det en genial joke, eller var det bare en genial joke? Det klapper sig selv på skulderen, Jens, vær så ærlig. Og jeg er allerede level 7, ej, hvor sejt. Jeg hørte en zombie før, nemlig, at han kan så kraftigt bare komme efter mig nu, fordi jeg er level 7. Ja, zombie. Jeg kan ikke se dig nogen steder, jeg kan ikke rigtig længere høre dig. Ja, han er bange i bukserne. Han er bangerbuks, kalder man det. Er det en vej rundt her? Så okay, sådan en ting er jeg glad for, ligesom i grotter, nemlig, hvordan der er sådan en 1000 veje, du kan gå. Og sådan, nej. Og hul der. Der kan man se. Der er sådan 1000 veje, man kan gå, nemlig sådan, jeg skal til at tjekke med alle sammen, og det kommer også til at tage 1000 år og så videre. Men så når to af vejene, de så fører sammen. Det kan jeg godt lide. Det gør tiden meget mindre. Der er til gengæld en gigantisk grotte hernede. Men sanden. 1000 ben! Der var du jo! Du fandt hernede! Jeg sagde godt til dig, at det var et farligt sted, men nej, du tog stadig missionen til dig. Jeg er sgu stolt af dig, 1000 ben. Jeg ærer dig med det. Ja, du må sætte den her med dig. Du kan nok bruge den på din vej. Hvad fortsætter vi egentlig med hernede? Åh gud, der er flere veje. Og der er vand. Vi bliver da ikke tørstige i hvert fald. Og jeg har ikke noget træ på mig, nej. Jeg burde nok lige få lavet mig nogle torches så til fremtiden. Du holder stadig ved på den. Nej, prøv at se ham 1000 ben. Han har ikke brug for nogen torch. Han klarer sig fint nok uden. Jamen, altså 1000 ben. Vi hylder dig alle sammen. Vi drømmer alle sammen at blive lige så... stor en actionheld, som du er. Jamen, jeg tager din torch, hvis du ikke skal bruge den. Hvor fortæller vi så herfra? Det var måske fint nok. Ja. Det. Faktisk ligesom det, når jeg bare kan have torchen i hånden, så behøver jeg ikke rigtig som sådan, ligesom at sætte mig over det hele, men det er måske ligesom det der med sådan, at så ved jeg, at jeg har været et sted, som vel er med vel meget praktisk. Var der ikke mere jern? Nope, hvor var det ikke? Har 1000 ben taget det hele? Åbenbart. 1000 ben. Du skal også altid stjæle ansigt fra mig. Men igen, det er dig, der er actionhelten, så jeg dømmer dig ikke. Jeg kan kun beære dig for, at... 1000 ben har været her. Men sanden. Nu står jeg her også. Hvilken tid lever I? Der er du igen, 1000 ben. Var du på vej efter flere torches? Nu skal du tilbage igen. Ja, han skal sgu tilbage igen. Ja. Jeg tror desværre, det sidste jern, der var det over, så... til gengæld har jeg efterladt fluesvampene til dig. Men dem ser du også ud til at være i stor glæde af. Igen, 1000 ben, jeg hylder dig på højt niveau. Jeg skal til gengæld selv hjem efter flere torches. Fordi jeg gerne vil se, hvad der var for enden af den der grotte der helt nederst. Åha, 1000 ben. Hvilken er I? Hvad var det der? Sådan der. Nu kan jeg fortsætte. Yay. Og så må jeg på et eller andet tidspunkt... Det er måske ligesom godt, at jeg ikke tager alt kullet. Jeg bare ved, at jeg bor i nærheden af en kulmine. Det bliver meget praktisk egentlig. I guess. Gud, jeg troede, der var hul i mit hus, men det var der i princippet også. Det er igen de her vinduer der, mand. Jeg kan ikke... Jeg skal på et eller andet tidspunkt ud efter flere vinduer. Eller vinduer i det hele taget, sådan så jeg kan få skaffet mig nogle vinduer til mit hus. Sådan der. Awesome. Og så sætter jeg lige dem her på køl, mens... antikøl, kan man godt kalde det. Mens jeg er væk. Sådan der. Det? Ja, det var sådan meget fint. Awesome. Kom så pind. Det er min blomst, hvis I ikke har glemt det. Ja, den kaldte jeg jo for pind. Den er også med mig. Mit eventyr i kød og blod. Eller, det er godt nok sådan... blad og stilk, men... I ved godt, hvad jeg mener. Jeg skal ned og se, hvad der var for enden af den der grotte, der var helt dernede også. Men med det er selvfølgelig, at... jeg tror ikke, der er nogen monstre eller noget som helst dernede, fordi at... 1000 ben er ikke noget meget længere.
Jeg skulle lige så sige, at tusindbenet havde nok smadret dem alle sammen, men vi ved godt, at de er alle sammen i gang med at ryste i bukserne. Over at jeg er level 7, og at tusindben handler hernede. Zombierne, de visker til hinanden sådan, hej, har du hørt det? Tusindben er på færden. Nej, vel ikke tusindben? Ja, tusindben. Vi må nok hellere gemme os hernede i grotten. Åh, oh, nej. Jeg har også hørt, at ham der Jens også bevæger sig her rundt omkring. Hva? Jens? Og hvad så? Nej, okay, ingenting. Bare glem, hvad jeg sagde. De er alle sammen ligeglade med mig. Jeg er ingen værdighed i deres øjne. De er heller ikke nogen værdighed i mine øjne. De kommer og brænder min hus ned alt muligt. Hvor våger de? Jeg har tusind ben på min side. I min tomands her. Eller jeg har også stilk pind med mig, så... skulle jeg måske ikke kalde mig for stilk? Nej, jeg er pind nu. Jeg er også pind på min side, så vi er en tremands her. Men ja. Og den fortsætter videre ned her. I dag. Hør her. Og jeg hører flagmus over det hele tiden. De frygter også for tusindben. Alle sammen frygt tusindben, for han er nemlig kommet for at sparke jeres røv og sætte jeres øjne på plads. Til jer mennesker, som der har dårligt syn. Det er tusindben, han er en mirakelskaber virkelig. Han får røvene til at holde sig flade ved at sparke dem, og øjnene til at holde sig lige ved at rette på dem. Hvordan er tusindben kan gøre det? Regel nummer 1, ikke stille spørgsmål til tusindben. Hvor fortsætter videre her hernede? Var jeg heroppe før? Det var jeg vel. Og så får der sådan noget. Ah, ja. Så jeg skulle bare stoppe vandet egentlig. Antivand. Bare så er det. Og så ser vi så, hvor det fortsætter videre hernede. Fantastisk. Vand, hvor fører du mig hen? Hvilke eventyr får du mig ud på? Hvor er vi hernede? Stil, kan du se det? Går det videre ned? Og der sker ingenting hernede. Jamen, en skuffelse på mange måder. Den største måde værende, at det er skuffende. Hvilket det også er. Tusindben, er du her stadig? Ja, du derovre, du tager den slapper. Sammen med din ven Sten. Jamen, godt lavet, for jeres skyld, skal jeg give dig noget lys? Ah, tusindben, han kan se mørket. Han er jo en superhelt i egen form. Samt sine tusindben. Er det ikke sådan verdens mest neden superhelt, virkelig sådan... Ikke tusindben, for han er en awesome superhelt, men ligesom sådan... Tusindarme manden. Han kan ingenting, men han har tusind arme. Så det er sådan... Åh, oh, gud, mand. Hvad sker der derovre? Ej, der er noget, der fortsætter deroppe af. Eller er det bare verden op ovenpå? Det tror jeg ikke, det er. Eller er det endnu en grotte? Det er måske en grotte, jeg ikke har set før. Åh, oh, jeg kan godt huske det her. Jeg så det nemlig, men fordi ligesom det var hele heroppe, så ligesom... Jamen, jeg tjekker det ud længere, så... Eller, jeg tjekker det ud senere. Fordi den gik nemlig ud her, det er sgu rigtigt, ja. Awesome, der er fuldmåren. Eller, den er sådan halv, men ja. Der er mere jern her i hvert fald, og det tror jeg ikke, at nakker. Og så tror jeg nok, det er på tide at tage hjem. Jeg behøver ikke rigtig at undre mig over, om tusindben han klarer sig med at komme hjem. For jeg ved, han gør. Jeg ved, tusindben han nok skal få overtaget resten af den anden grotte her. Når jeg har taget mine små gaver, som der kan være det her usle jern her selvfølgelig, så er det tusindben han står til og tager resten. Hvad der er tilbage? Ingen idé. Men han er glad for at være her, så jeg dømmer ham ikke. Ja, var det det? Det var vist nok det. Og der er også lige noget jern derovre. Og samt. Så skulle jeg måske også forlade mig ligesom en fuldt ud jern-armor, egentlig. Sådan til næste gang, jeg skulle støde på en retardo-skelet. Jeg kan ikke lide de skeletter. Det er derfor, jeg kalder dem navn. Jeg sagde godt nok før, at de kaldte mig navn, men det er mig, der kalder dem navn. Så ja, lad os kalde det... Ironisk på højt niveau. Jeg skal også lige passe på, at der ikke kommer nogen her lige frem. Lige pludselig. Hop! Sådan der. Hey, der er også noget jern derovre. Skal jeg tage det? Kan jeg nå at tage det, inden nogen kommer efter mig? Jern, kom med mig her. Come with me if you want to be smeltet. Oh, shit. Oh, shit. Hvad er der hernede? Og det er vist bare resten af grotten. Der er lys i det i hvert fald, så det er det nok. Sådan der. Ja, jeg tror, jeg har været her før. Men sanden. Nu skal jeg bare op igen. Åh, oh, gud. Cool. Men jeg tror egentlig bare, at jeg stopper den video her. Jeg skal bare hen og få smeltet mig mit jern. Det lød forkert. Hvorfor lød det forkert? Næste gang, vi må prøve at se, hvad jeg finder. Oj, dog. Fuck, ja. Det var bare en gris. Jeg troede, jeg så et skelet eller sådan noget. Jeg begyndte at blive bange for de skeletter. De er nogle hårde typer. Så i hvert fald, tak fordi I så med. Ses igen næste gang. Magnus.